Det skal handle om noget helt andet nu, fordi har du ligget i, ja, for at sige det bare på godt dansk, har du ligget i sprit hele weekenden, så kan det godt være, at du har tømmermænd. Det kan være, fordi du har været til på festival, det kan være, fordi du har været til party-party, det kan også være, fordi at du bare har været til en god sommerfest. Men i hvert fald, så skal du spidse ører nu, hvis du har tømmermænd. Det kan både være første dags og anden dags tømmermænd, fordi vi skal have nogle gode råd til at kurere dem nu, og det skal vi sammen med jer to. Det er dig, Mark Appelhakke, du er fysioterapeut, og så er det vores faste ernæringsekspert, Christian Bitsch. Godmorgen og velkommen til. Tak. I har begge to været på Roskilde. Ja. Lad os bare lige starte med at tage temperaturen sådan, på tømmermændssituationen. Jamen, jeg er så heldig, altså, jeg får det ikke særlig tit, så jeg er ikke tømmermænd. Jeg er træt, men jeg er ikke tømmermænd. Det er meget tidligt. Men vi skulle tidligere op, fordi han skulle videre i programmet. Så. Og Christian, du har tømmermænd, hvis jeg kender dig ret. Ja, tak. Ja. Godt, lad os bare blive med det så. Kan du så ikke lige forklare, hvad er tømmermænd egentlig? Tømmermænd er sådan en kombination af, at man faktisk mangler noget væske. Altså alkohol er med til at hive væske ud af cellerne. Man har måske ikke sovet så godt, man har måske lidt problemer med maven, man har måske røget, man har danset. I bund og grund er det rigtig mange ting, så det her begreb tømmermænd dækker over, som gør, at man har det rigtig skidt. Men når man så har sovet, og man vågner op næste dag, så kender man godt det der, at man har stinkende ondt i hovedet, og man er måske også lidt øm i musklerne. Hvorfor er det egentlig, man får det sådan meget? Jamen det, der sker, det er, at normalt, når man ligger til at sove, så ligger man og vender og drejer sig i løbet af natten. Men når man har tømmermænd eller har drukket dem, så ligger man gerne i samme stilling, fordi man nærmest besvimer, kan man sige. Man ligger i samme stilling, det vil sige, at nakken bliver spændt, musklerne i nakken bliver spændt, og sidder nogle led deromme, som ikke vil bevæge sig efterfølgende. Og de spændinger kan faktisk give det, man kender som kvalme og hovedpine og synsforstyrrelse og alle de her ting også. Og når man så vågner op sådan, så har man ondt over det hele, men til gengæld, så har du nogle øvelser med her til morgen, som du lige skal vise. Ja. Hvad er den første, du skal vise? Jamen altså det første, jeg kan sige, det er noget, hvor man selv kan gøre det. Hvis man jo alene ligger hjemme med de vilde tømmermænd, ja, så kan man gøre det, at i nakken heromme bag, der sidder nogle muskler. Hvor hvis du vender dig til kameraet, hvorhenne er vi? Heroppe bag, og der kan man faktisk selv sidde og trykke på de her, vil jeg bare simpelthen trykke ind på den her måde her, og så trykke på de her muskler heromme. Ja. Se om det hjælper. Se om det hjælper. Og kan man komme til at trykke forkert? Nej, ikke. Altså, du kan sige, hvis det gør for ondt, så skal man selvfølgelig stoppe, men ellers så skulle det gerne hjælpe. Hvad siger du? Der skal mere til. Der skal mere til. Vi har nemlig mere også. Jeg vil sige, en rigtig god ting, en lille trick, man også kan gøre, det er faktisk at sætte sine vækkeure, og så sørge for, at man ikke sover for længe. Fordi det, der ofte er problemet, det er, at man ligger i samme stilling der hele natten. Så hvis man lige sætter sin vækkeure, så man kun har sovet 3-4 timer, og så kan man bare slukke det, så man lige vender, så kan man ligge til at sove igen. Så har man bare nået at dreje sig lidt. Så det er faktisk det problemet er. Og hvis nu man har en ven, der kan gå ind og lige skubbe til en, så man lige kan vende sig også, så den øvelse, du lige viste, det var en, man kan lave selv, men du har også en øvelse, hvor at Bitsch, jeg vil gerne bede dig om at komme frem på gulvet her. Og det er jeg glæder mig meget til. Hvad er det, I skal her? Jeg ved det ikke. Jamen, skal du sige, Christian, det første er, at det er sjovt med de her øvelser, det er faktisk nogen, man også kan bruge til spændingshovedpine. Jeg skal lige vente lidt. Til spændingshovedpine, hvis man sidder på kontoret og alt muligt andet har ondt i hovedet. Det er jo ofte nogen, der har også, men altså, man kan sagtens bruge dem til søvnmænd også. Det, du skal gøre, det er, at du skal ligge dig ned på din ryg, og så skal du ligge dig med hovedet, sådan set i hovedet, det hviler her på... Det skal på nakken der. Og der ligger du bare dejligt nu. Ja, det der var rigtig rart. Og så prøv at komme en smule længere ned en gang. Ja, tak. Så du har sådan der. Så prøv at bukke dine ben, for det må ikke genere i din lænd. Kan du fornemme, at du ligger sådan og svæver en lille smule op på din skulder lige nu her? Ja, jo. Ja, en smule. Ja. Det der sker nu, det er, at vi får rettet hans ryg ud, fordi normalt, når man sover, så er det, at man falder sådan sammen med ryggen. Og lige nu, der er det her håndklæde med til at rette hans ryg ud. Og det hjælper altså på tømmermændene? Det kan være med til at hjælpe på tømmermændene, fordi det løsner de led om, og musklerne bliver trukket i også, og det kan med til at let på dem. Og det der kan man jo godt gøre alene. Det kan man godt gøre alene. Men det næste... Hvis du bare... Prøv lige at komme op igen, så er vi lige det her. Og det kan også lige være faktisk søvn først. Bare kom ned igen. Der kan man gøre det, at hvis man simpelthen bare tager fat omkring nakken her på Christian, og så trækker jeg bare ganske lidt. Så nu laver jeg plads inde mellem de her led i ryggen her og i nakken, og så kan man slippe her igen. Faktisk kan det være nogle gange sådan, at man siger, når man trækker sig, åh, det hjælper dejligt, og lige så man slipper, så kan man mærke. Men skal man holde igen helt ned på nakken, eller skal man ligesom have fat oppe i? Jeg holder faktisk på kraniekanten, der holder. Og så kan jeg også, igen, kan jeg også være den søde hjælper her, og så kan jeg trykke om bag i nakken her. Så det er to i en. Nu bliver det meget mærkeligt, at det er sådan lyde, der kommer, når I ligger to mænd på den måde. Det er også lige meget. Det er også lige meget. Og det er simpelthen noget, der hjælper, kan du mærke? Ja, det synes jeg allerede nu, føler mig da langt mere frisk, end der kom. Hold op med det. Det er rigtigt. Ja. Jeg vil sige, at han skal have lidt længere tid med behandling også, men i hvert fald så kan du være med til at løse, når det er beviseligt, at det faktisk bliver bedre, når man lige får løsnet på det. Jamen, kom op på plads igen, fordi så har du også noget, du kan give den anden vej til Mark, nemlig. Hvad er det, du har med, Christian? Jamen, jeg har lavet en lille drik, fordi det, der sker jo, det er jo, når vi netop skal på toppen igen. Vi har måske lidt problemer med maven, så noget yoghurt naturel indeholder nogle probiotiske bakterier, som kan skabe en lidt god tarmflora. Det ser fint ud. Så har jeg blendet faktisk lidt havregryn i dag, og så har jeg også lidt kakaonips i. Havregryn indeholder præbiotika, som får de gode bakterier til at formere sig og blive glade. Er det en, man skal drikke om morgenen? Og chokolade og banan, som der også er i, det indeholder faktisk nogle stoffer, som udskiller sådan nogle feel-good-hormoner i hjernen, som gør, at man måske ikke synes, lider helt så slemt. Det kan også være en har moralske tømmermænd,
Så det er sådan det en lille... Det hjælper også for dem. Ja. Skønne. Flere af dem. Og så er der mit andet lille trick, fordi det der er vigtigt, du har jo selv, du har jo selv været med til at sige det her, at når man spiser der tidligere om morgenen, så er der jo en reel risiko for, at det eventuelt skal op igen. Ja, og der skal man altså vælge noget, der smager godt både den ene og den anden vej. Lige præcis, og der er kakaomælk jo faktisk en af de få ting. Jeg vil gerne stærkt fraråde knækbrød. Ja, det gør det. Det er skrækkeligt. Så der er kakaomælk, eller så vores lille... Aspars. Ja, det undrer mig lidt, da jeg så, det stod på bordet, fordi det er umiddelbart ikke det, jeg har allermest lyst til at spise, når jeg har tømmermænd. Det er den perfekte natsnack, det her. Aspars. Så den skal man altså spise, inden man falder om i sengen? Ja, eventuelt her om morgenen. Ikke? Mm-hmm. Aspars indeholder sådan et stof, som kan man sige, øger dannelsen af det her enzym, som nedbryder alkohol. Og når alkohol bliver nedbrudt, så bliver der dannet sådan et giftstof, som også er med til at give... Så aspars kan faktisk være rigtig godt. Man ved ikke helt, hvor mange man skal spise. Der er forskning stadig lidt uklar. Men lad os nu bare... Den er bare lige, kan man sige, den er marineret i lidt hyldeblomstsaft. Og så bare lidt havsalt på den. Det er bare for at få det til at smage godt. Altså ro aspars er måske ikke det mest sexede. Og der klokken 4 om natten magter jeg ikke at stå og koge aspars. Men hyldeblomst, jo. Marker det bare mig, eller mangler der en burger og nogle pomfritter? Og noget cola. Hvad med dem her? Ja. Det er jo det sidste udvej, ikke? Altså når der ikke er noget, der virker, så er man nødt til at hoppe på reparationsbajeren. Og det kan man sige, det fungerer jo fint. Altså det tager lige toppen af tømmermændene. Man skubber problemet lidt foran sig, fordi på et eller andet tidspunkt, man må holde op med at drikke. Så det er ikke noget, jeg vil anbefale, men altså på Roskilde er det faktisk en relativt god strategi, hvis man virkelig er skidt om morgenen, og egentlig bare kommer op på hesten igen. Og det, som ernæringseksperten han lige sagde her, det var bare at drikke nogle flere øl. Ja. Var det det, jeg hørte? På Roskilde. Ja, præcis. Hvis du er på Roskilde, der gælder på nogle andre regler på Roskilde, end der gør herude i den rigtige verden. Men hvad med det der junk food? Det er jo det, som kroppen længes efter. Det er jo ikke, fordi jeg sidder og tænker, jeg skal da have noget yoghurt og nogle råmarinerede asparges. Nej, det giver sådan set meget god mening. Altså, junk food er jo som regel meget salt. Det er meget fedt. Man skal passe på med meget store måltider, og man skal passe på med fede måltider. Men det er meget smart at få noget salt, fordi kroppen efterspørger salt. Når man så spiser salt, så bliver man mere tørstig, fordi det er i bund og grund væske, kroppen skal have. Så altså sådan lidt saltet pomfritter er ikke det aller værste. Gud, det må jeg heller ikke citere mig for. Prøv at høre, små måltider, som gør, at man ikke kan man sige, får mere kvalme, end man måske havde i forvejen. Jeg vil sige tusind tak for de gode råd, og jeg er sikker på, at der er rigtig mange, som har været til Roskilde og andre sommerfester, som godt kan bruge de her råd. Og Christian, du skal jo faktisk skynde dig videre nu, fordi hvad er det, du skal? Jamen, jeg skal sammen med Claus Holm til Vejle og lave mad med børn. Altså ikke med børnene, men altså med børn, som er på sommerlejre. Vi er Dansk Folkehjælp, det er det her god sommerhjælp, vi laver her. Så vi skal lave en god gerning og lave mad med en masse hyggelige søde børn. Og det er jo faktisk inde på vores hjemmeside på godtv2.dk, at du kan finde et link til god folkehjælp.